Det er en lille smule gravøl det her, fordi at, jeg har lige læst, at Ilford nu også slukker ned. Det er så træls. Jeg håber snart derovre, så de kan åbne op igen. Så I skal hurtigt ud og få købt jer nogle sort-hvide film, hvis der I skal nå det. Der er vist stadigvæk en del i Tyskland. Så velkommen til Nøjesfilm. Jeg lavede jo en video her for et stykke tid siden, hvor jeg snakkede lidt om, at jeg var en lille smule deprimeret over, at jeg ikke skød så meget analog. Det må man sige, det er jeg kommet rimelig meget stærkt tilbage til. Fordi jeg har skudt hver eneste dag, og jeg har virkelig fået glæden tilbage igen. Og jeg har virkelig fået lyst til at skyde med min kamera. Jeg skyder rigtig meget med mit Pentax 6.7. Og så er jeg begyndt at skyde Portra 400 som en 200. Og det look er jeg virkelig blevet rigtig glad for. Så derfor vil jeg egentlig bare lige vise jer lidt af de skud, jeg har taget her på det sidste. Og jeg vil egentlig starte med den her gule, orange bil, jeg fandt. Der er jo det med, at vi må ikke rigtig køre så meget. Vi må ikke gå så meget ude blandt andre mennesker, så jeg bruger rigtig meget af min tid på at køre rundt til alle mulige småbyer og ud til vandet og altså alle de steder, hvor der ikke er så mange mennesker. Og det er også der, man finder, synes jeg, de fede ting. Den her orange bil her, den stod næsten helt tom, altså på en tom græsplæne. Jeg tror, der holdt en bil lige ved siden af, og der var høj solskin. Bang, der var den. Altså, det er så fedt, for mig i hvert fald, at finde de her biler her, bare stå sådan midt ude i ingenting. Og der er rigtig mange, der spørger mig om vil du ikke tage billeder af min bil? Så nej, fordi at det, jeg synes, der er sjovt, det er lidt den der skattejagt med at finde bilerne rundt omkring. Nogle dage kan jeg køre rundt og ikke finde nogen, andre dage så er det slet ikke dem, jeg leder efter. Og så kommer de bare. Og den weekend, hvor jeg var i sommerhus, det var helt vildt. Jeg røg ind i sådan en hillbilly landsby. Hvis man tager det her hus her, eller det er jo ikke et hus, det er en lade. Det var så en ældre dame, der har haft den her lade her i, ja hvad sagde hun, næsten 15 år. Jeg fik lige en hurtig snak med hende og sagde, at jeg synes, den var mega fed, og jeg synes, den havde nogle fede rundinger og sådan noget. Det er i hvert fald ikke en bygning, men sådan ikke så, altså man ser det ikke så tit sådan en her i Jylland i hvert fald. Jeg ved ikke med over på Sjælland, hvor mange af sådan nogle bygninger her, det er i hvert fald den første, jeg sådan har set i den her farve her. Og der skød jeg det ene billede foran, igen Portra 400, skudt som en 200 og fremkaldt som en 400. Så skød jeg den bagfra. Der synes jeg, det er ret fedt, at porten den lige var op, og ja, dækkene lå lige så pænt, og køleskabet var der. Fede farver. Jeg tror helt sikkert, at der er en af de her billeder her, som jeg skal have udstillet oppe i Nøjesfilm galleriet. Lidt længere ned igennem byen, hvor jeg kørte, der var jo fandme helt tomt, og dørene, de var ved at gå til. Altså folk, de skulle fandme ikke ud. Og det her billede her, synes jeg, det viser ret meget om, hvad for en tid vi lever i lige nu. Der kommer man sgu ikke ud af den dør, hvis man ikke lige får klippet den der busk der. Igen, fede farver. Jeg kan virkelig godt lide den her film her. Længere ind i landsbyen kom jeg endnu en gammel lade, der nok trænger til at få noget maling. Men der holdt der igen en mega fed gammel bil. Den var godt nok ved at blive restaureret. Udsynsrøret, det lå helt smadret. Bagklappen var bundet op, men motivet, synes jeg, var spot on. Så var der tid til, at jeg skulle ud til vandet lidt. Der møder man rigtig mange mennesker. Så der var jeg ikke særlig meget. Så jeg så en båd, der var lavvandet på det tidspunkt, jeg var derude. Der så jeg en båd, der bare lå ude i ingenting. Så mig ud med mine støvler, bare gå derudad. Jeg gik ikke så langt. Det lyder som om, at det bare var mega langt, men det var det ikke. Og faktisk det, jeg gerne har haft med det her billede her, det var, at båden den stod sådan lidt mere. Altså hvis folk de kender det der, når man skyder på en 2.8 på et Pentax, så er det næsten ligesom det er skåren ud i granit. Den popper virkelig. Det fik jeg ikke helt ud af det her billede her, men jeg synes, at det er et sjovt billede.
Også sjovt at tænke på, når vandet det så, der bliver højvandet igen, så flyder den. Jeg fik faktisk min familie til at køre ret meget rundt, så det er ikke altid, de ville det. Det var dejligt, de ville. Den her dag, der fandt jeg et lille værksted, hvor der også holdt en fed, gammel amerikanerbil inde under et halvtag. Det var en af de der ture der, hvor jeg virkelig fik mange fede skud. Den var fed, den der. Lige ved siden af holdt der en slags militærbil, og det er spottet nede på bagklappen. Det var, at den havde et gammelt skatemærke. Jeg er gammel skater, så det er nok en gammel skater, der har den her bil her. Jeg gad faktisk godt at have skudt billedet, hvor at det ligesom var bilen, der var ude af fokus, og hegn, der var i fokus. Men det må jeg huske næste gang. Det er meget sjovt at lege sådan lidt med sine fokusvinkler, i stedet for at det altid er motivet, der skal være i fokus, så prøve på noget andet. Det er jeg ikke særlig god til, men det skal jeg huske. Og der hvor vi så tager hen i sommerhus, her på det sidste, der ved jeg, at der er en lokal bilhandel, der har, nogle gamle biler til at stå, og han skifter lidt ud nogle gange. Det er ikke så tit, de står ude foran, men det er gammelt, det er fedt, det er råt, det er umalet, og det kan jeg lide. Der var også lige en tur forbi. Der fik jeg faktisk skudt mit første skud på rullen, så det er faktisk ikke så tit, jeg lige ser det. At man får den der flære ting der på den første rulle, det er mest på 35 mm, jeg egentlig oplever det. Og jeg har godt nok skudt den her amerikanerbil med det her amerikanerflag henover, men den er simpelthen så fed, så jeg lavede et lidt mere close-up billede af det. Så er jeg blevet vild med, jeg har altid været vild med Portra, men jeg er blevet virkelig vild med at prøve at lave nogle stop. Jeg var ude i dag, hvor jeg prøvede at lave 2 stop på den. Så jeg egentlig skød den på en ISO 100. Glæder mig til at se, hvordan det ser ud. Vores lokale, fotohandler, han fremkalder kun om onsdagen. Og i dag det er det tirsdag. Det er faktisk onsdag, fordi lige nu der sidder jeg faktisk og snakker kl. 12 om natten, fordi at med det her kriseværk vi har, og vi ikke må komme ud og arbejde og sådan noget. Ja, jeg er bare ikke træt. Det er jeg bare ikke. Så det er også derfor, jeg sidder og snakker til jer nu. Jeg håber, at I følger med på de sociale medier, og I synes, det er sjovt, at jeg går og skyder de her mandagsbiler, som jeg kalder dem, eller tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, eller hvornår jeg poster dem. Det er i hvert fald noget, jeg har gjort i en del år nu, og det er noget, jeg vil blive ved med. Jeg synes, det er en sjov lille leg at have med sig selv. Hvis I har nogle ting, I går og leder efter, som I egentlig spotter gang på gang, og I altid tager billeder af det, så skriv lige nede i kommentarfeltet, fordi det kunne være sjovt at høre, om der er andre, der har det ligesom mig. Det kunne være knallerter, eller motorcykler, eller busser, eller bare gule ting. Det kunne være alt muligt, man sætter sig for, at det er det her, det er det, man går efter. Og jeg var lige inde og kigge her i går faktisk, og jeg har en map fra sidste år af, hvor jeg har taget næsten 70 forskellige biler, hvor jeg fandt dem ude i deres miljø, og ikke noget til træf eller noget som helst. Fordi det vil også sige, selvfølgelig tager jeg tager også til træf, og jeg ejer ikke selv en amerikanerbil. Måske. Nej, det er nok en dårlig tidspunkt at købe en amerikanerbil på. Jeg vil slutte af her, og skriv i kommentarfeltet. Jeg glæder mig til at høre, hvad I har at sige. Pas på jer selv derude. Det var bare lige en masse snak. Prøv at gøre det kort. Det kunne jeg ikke. Pas på jer derude. Pau Friis, jeg er udefra. Ses næste gang. Skål.